Maiken Skov, I taber 28-27 på et mål scoret 4 sekunder før tid. Ja. Hvordan oplever du det sidste minuts penge? Jamen, vi får jo en træls angrebsfejl og kommer hjem og stå og dækker godt op og får en ydersideafslutning, og Joe tager en virkelig god redning, som rydder sidelinjen til dem, mega uheldigt, som får de et skud med 4 sekunder igen, eller 8 sekunder igen, som går ind, altså ud fra 12 meter. Det er virkelig bittert lige nu, når vi føler, at vi sådan set er foran meget kampen og med hele kampen. Lige præcis som du siger, I er foran egentlig meget af kampen, og man sidder måske også med fornemmelsen af, at altså, alle er respekt for Silkeborg, men I var måske en my bedre i dag. Ja. Kan I alligevel tage noget med fra kampen, synes du? Ja, så jeg har jo faktisk en følelse af, at vi virkelig fortjener i hvert fald 1 point i dag. Men ja, selvfølgelig, selvom vi ikke får et point eller 2 med, så skal vi jo bare fortsætte med at spille. Vi er jo sidste par kampe blevet spillet bedre og bedre, og taget 2 point mod Sønderjyske, og nu næsten slår vi Vore på hjemmebane, så det skal vi jo tage med i de næste 3 kampe. Vi har jo 3 muligheder mere for nogle point, så vi ikke skal ændre os i kvalspillet. Nu kan jeg desværre ikke sige tillykke med hverken point eller sejr i dag, men jeg kan sige tillykke med kontraktforlængelsen. Ja. Hvad har fået dig til at blive et år ekstra i Aalborg? Jamen, jeg har været her i mange år efterhånden, kan man sige. Jeg har også spillet ungdom her, og jeg har det godt i klubben, godt med dem omkring klubben og godt på holdet. Og så synes jeg bare, for det første er vi glade for, at vi skal spille liga igen næste år, forhåbentlig, hvis vi overlever. Og så synes jeg bare, at det passer godt ind i min hverdag og mine sportslige ambitioner. Så ja, det var bare lige det rette for mig at tage et år mere her. Fantastisk. Tak skal du have. Selv tak.